I sidste uge var 1. S på tur på Geologisk Museum. 1. S har været på tur på Geologisk Museum. Det var en spændende. Men nu altså, jeg er i gang med at optage. Du kan jo ikke gå i gang, du har glemt det vigtigste. Nå, jeg er for pokker. Godt husket, min ven. 1. S har været på tur. Og det hedder en lærerig og spændende tur. Vi fik en masse ny viden om planeter, solsystemet og en hel masse andet. Skål. Skål. Iskæmperne er de to sidste planeter i vores solsystem, Uranus og Neptun. De består af metan i is og gasform. Kæmpe. Kæmpe. Det har været en sjov og legetur, og det her det var så vores video. Jeg håber I kunne lide. På ny. Skål.